Og Lene, vi skal behandle dit kindparti for at skabe noget mere fylde og noget mere symmetri til dit ansigt. Og så skal vi behandle en lille smule ved hver side af munden. Jeg starter lige med at spritte din hud, så der er rent der, hvor jeg skal arbejde. Det jeg gør nu er at lave et lille forprik til det med en spidsnål, og så skal jeg bruge en nål, som er stump. Det vil sige, det er mindre traumatisk, der er mindre risiko for at lave blødning, altså ramme små kar, der bløder, så du ikke bliver så blå i morgen, Lene. Det tænker jeg, at du er glad for. Mm. Den her behandling går ind og skaber noget fylde til kindbenene, og den går ind og genskaber noget vitalitet til kindbenspartiet, som så også vil skabe et løft til underansigtet. Og nu er vi færdige med at behandle kindbensområdet, hvor vi har fået skabt rigtig fin volumen, og nu vil vi gå videre til at behandle læbekanten og tage de små furer, der sidder. Læberne er ret lidt omfindeligt område, så du kunne måske mærke det en lille smule mere end kinderne. Og jeg tager lige og masserer produktet og lige mærker, at det ligger som det skal. Man kan lige modellere lidt med det, lige når man har placeret det. Det er rigtig fint. Det ligger helt som det skal og givet fylde de rigtige steder. Og kan du se, Lene, nu har jeg behandlet din højre side, og du kan faktisk allerede se en stor forskel. Mm. Kan du se det? Ja, der er en stor forskel. Ja. Og produktet vil arbejde de næste 14 dage, en måned, vil det arbejde ind i din hud, dit væv, så der vil ske noget hen over den næste måned også. Ja, men nu er vi færdige med at behandle Lene, og vi har behandlet kindben og området midt på kinden. Og skabt mere volumen og givet et løft til underansigtet. Så har vi behandlet Lenes læbekant for at udjævne de bitte små furer, der kommer med tid.